Så gruppe D, igen en meget lige gruppe. Der er faktisk ikke det eneste hold her, som jeg tror ikke kunne komme på førsteplads. Men jeg tror til gengæld, Tyrkiet, de lige snupper den her førsteplads over de andre hold. Jeg tror, der godt kunne være rigtig mange uafgjorte kampe til gengæld i den her gruppe. Men jeg tror, at Tyrkiet, de kommer på den her førsteplads. Så tror jeg så også, at USA, de tager andenpladsen. Jeg tror, at de, altså igen med den her hjemmebanefordel, tror jeg godt, de kan komme over både Paraguay og Australien. Og så vil jeg også sige, at USA, de er et lidt bedre hold på papir end både Paraguay og Australien. På tredjepladsen, der tror jeg, selvom Australien de måske har et lidt bedre hold, så tror jeg faktisk Paraguay de snupper den her tredjeplads over Australien. Australien de havde et virkelig godt VM sidste gang med komme helt til 8. og så tabe til verdensmesterne Argentina. Jeg tror til gengæld de får et meget mere skuffende VM den her gang. Og måske får de et enkelt point mod Paraguay eller sådan noget, men det er sådan det eneste jeg kan se dem få af point her. Så gruppe D, så jeg tager Tyrkiet nummer 1. Men Tyrkiet er jo sådan den eneste rigtige hold, der er sådan mange spillere, vi kan nævne her. Så har USA nummer 2, på grund af også en kæmpe hjemmebane fordel. Og så har Australien nummer 3, på grund af, de kom jo fint til sidste VM, men de har gået 4 år, så jeg tror ikke, at de bliver så dårlige til 4. plads, men jeg tror heller ikke, de bliver så godt, som de kan slå USA sådan noget.